Vi skal snakke lidt om ikke-linær regression, og alt hvad vi har lavet indtil nu har sådan set været linær regression, så lad os lige prøve at egentlig få defineret, hvad vi forstår ved linær regression. Det er nogle gange nemmere at forstå noget, hvis man ved, hvad det modsatte er. Så generelt, når vi har med linær regression at gøre, eller i det hele taget, når vi har med regression at gøre, så forsøger vi at opstille en model, det er så f her, som altså skal modellere de her y-værdier ud fra nogle x-værdier, dem vi kalder de uafhængige eller regressorvariablerne, og så nogle regressionskoefficienter. Det er de her beta, der kan være adskillige af dem. Så det her det er altså vores regressionskoefficienter, og det her det er så vores regressorvariable. Og det her derovre, det er vores respons, eller vores afhængige variabel. Og hvis det er en linær regression, vi har med at gøre, så er denne her funktion f, eller model, den skal være linær, ikke i x-værdierne, men i beta-værdierne. Og det er meget vigtigt at lægge mærke til. Og lad os bare tage det mest velkendte eksempel. Beta 0 plus beta 1 gange x. Det er helt klart en linær model. Hvorfor? Jo, fordi denne her formel, vi har her, den er linær i de to regressionskoefficienter her. Et andet, og måske knap så oplagt eksempel, kunne være denne her, beta 0 plus beta 1 gange x plus beta 2 gange x i anden. Det er også en linær regressionsmodel, fordi at beta 0, beta 1 og beta 2 optræder altså kun i første potens, så at sige i den her model, så modellen er linær i beta-koefficienterne, ikke i x, men det er altså heller ikke det, der er det afgørende her. Og vi kan blive ved med at opskrive modeller, f.eks. beta 0 plus beta 1 gange logaritmen til x, det er også en linær regressionsmodel, eller beta 0 plus beta 1 gange kvadratroden af x, og y kunne også være lige med, skal vi kalde den beta 1 gange cosinus til x plus beta 2 gange sinus til x. Det er stadigvæk en linær model. Og ja, det er jo kun fantasien, der sætter grænser. Vi kan også tage sådan en beta 0 gange e opløftet i x. Alt sammen linære modeller. Det gælder selvfølgelig også inden for den multiple regression. Vi kunne fx opskrive en model, som hed y er lige med beta 0 plus beta 1 gange x1 plus beta 2 gange x2 plus beta 3 gange x1 gange x2 plus beta 4 gange x1 i anden og beta 5 gange x2 i anden. Det er stadigvæk en linær model, fordi alle beta'erne her optræder i første potens. Så der er rigtig mange forskellige modeller, vi kan lave inden for den linære regression. Men så er der altså også nogen, som bare i deres natur ikke er linære. Der er nogle fænomener derude i naturen og i teknikken, som opfører sig ulinært. Det er der faktisk rigtig mange, der gør. Og et eksempel på en ulinær model kunne være y er lige med beta 0 gange med 1 minus e opløftet i minus beta 1 gange x. Så den her model er ulinær. Og det er den, fordi at vi har det her beta 1 heroppe, som gør, at, ja, at modellen her er ikke linær i beta-koefficienterne. Men inden jeg siger mere om ulinær regression, så vil jeg lige hurtigt afslutte det her med den linære regression. For du sidder sikkert og tænker, hvordan pokker kan man lave sådan en model her, som for eksempel denne her, hvor vi har et x i anden led. Det har vi nemlig ikke prøvet. Og meget kort fortalt, så kunne man jo forestille sig, at man havde en serie x og y værdier, og vi vil gerne opstille en model, som altså hedder y er lige med beta 0 plus
beta 1 gange x plus beta 2 gange x i anden. Det er vores, af en eller anden grund har vi en idé om, at det er sådan y afhænger af x. Og hvis jeg vil lave regression på det her, nu har jeg jo lige siddet og sagt, at det er en linær model, så må jeg jo også kunne lave linær regression på det. Det kan jeg også. Så skal jeg bare selv beregne denne her værdi her, x i anden. Det er jo nemt gjort i Excel her. Jeg sætter bare denne her i anden. Sådan der. Og så kopierer vi ned her. Sådan der. Og så kan jeg sådan set bare lave det, der vi kunne kalde multiple regression, for nu har jeg i gåseøjne to uafhængige variable. Den ene er så beregnet på baggrund af x her, men det vil give det samme resultat, så jeg kan gå op i data og tage dataanalyse og regression. Og mine y-værdier, ja det er selvfølgelig dem, der er herovre. Og mine x-værdier, det er så begge søjler her. Og så kan jeg ellers få et regressionsoutput. Og her har jeg så mine tre koefficienter. Så sådan kan man gøre det. Jeg kunne også have valgt, hvis det var en anden model, så kunne jeg have valgt at transformere den og tage logaritmen, eller hvad det nu måtte være. Men tilbage til den ulinære regression her. Man kunne jo blive helt bekymret for, vi ved jo, at ulinære problemer er sværere end lineære, så kan vi overhovedet finde et bedste fit til denne her model. Lad os sige, at vi har nogle... skal lige have farve på her. Lad os sige, at vi har nogle data, som vi formoder følger den her model. Hvordan kan vi så finde en... det vi gerne vil finde er jo i første omgang i hvert fald et eller andet. En kurve, som bedst tilpasser sig de her observationer. Og den gode nyhed er, at det kan vi sådan set gøre på mere eller mindre samme måde, i hvert fald samme princip, som for den lineære regression, altså netop ved at mindste kvadraters metode, altså den her metode, der går på at minimere de her lodrette afstande, eller for at være helt præcis, kvadratet på de her afstande her. Nu tegner jeg nogle af dem ind her. Summen af de her kvadrater, det er den størrelse, vi gerne vil minimere, når vi skal finde den bedste kurve, altså den kurve, der modellerer observationerne bedst. Og hvis man skal prøve at skrive det op med en formel, så er det altså summen, og vi summerer over de forskellige observationer, hvor vi tager kvadratet på forskellen mellem observationerne og så de modellerede y-værdier, så at sige, altså dem vi har fundet ved hjælp af vores model her. Så vi beregner y-hat-værdierne ud fra vores model, altså ud fra x-værdierne og ud fra de to koefficienter. Og ideen er så, og det er ikke anderledes end for de lineære modeller, at minimere denne her sum ved at variere på de to parametre, eller hvor mange der nu er i vores model. I vores tilfælde er der to, beta 0 og beta 1. Dem varierer vi frem og tilbage og prøver at finde ud af, hvordan vi får gjort denne her sum mindst muligt, altså summen af de grønne arealer her, mindst muligt. Forskellen fra den lineære regression er, at det er ikke så enkelt at løse det her problem, som det er for den lineære regression. For den lineære regression, der har vi en formel, der har vi faste formler for beta 0 og beta 1, hvis vi har at gøre med den her, eller beta 0 og beta 1 og beta 2, hvis vi har med den her at gøre. Jeg vil simpelthen skrive formlerne ned. Det kan vi ikke for ulinære modeller. Der må vi løse det her problem, altså det her minimeringsproblem her. Nu vil jeg give den en rød farve rundt om. Det her minimeringsproblem her, det må vi løse numerisk. Og det vil i praksis sige, at man varierer de her beta 0 og beta 1 værdier, prøver at regne modellen ud og ser, hvad bliver så summen af de grønne arealer, altså mindst det kvadrater, eller kvadraternes sum her.
Så prøver man nogle andre beta 0 og beta 1 værdier og prøver at se, om det gav en mindre sum. Og det, selvfølgelig foregår det ikke fuldstændig tilfældigt. Der er udviklet en række forskellige metoder til at variere beta 0 og beta 1 på snedige måder, så man forhåbentlig da i hvert fald finder det bedste fit. Det svarer lidt til, hvis man skal prøve at kigge sådan lidt abstrakt på det, så kan man forestille sig, at hvis vi herudaf har beta 1, og her har vi beta 0, så for hver valg af beta 1 og beta 0, så vil man kunne beregne den her sum her, summen af de kvadrerede afvigelser, og det vil sige, at i princippet har vi, den skulle have været blå, det bliver den nu, så har vi sådan en eller anden flade heroppe, en funktionsflade, kunne man sige, hvor vi forhåbentlig kan finde et minimum, det er det, jeg forsøger at tegne her, hvis fladen den dykker ned her, og det vi afbilder heroppe af, det er altså summen af de kvadrerede afvigelser, dem kalder altså e her, altså det svarer til den her afstand, det var så e4 måske, og det her det var måske e5 osv. Og pointen er at finde lige præcis det her punkt her, de her to værdier af beta 1 og beta 0, de kritiske kunne vi kalde dem, eller de optimale, dem vi gerne vil finde, de værdier, som giver det mindste sum af kvadrerede afvigelser her, eller af sum af residualer, kvadrerede residualer. Og det findes der metoder til at gøre, dem skal vi ikke beskæftige os med, det er forskellige numeriske metoder, men, og de er også i Excel, så lad os prøve at kigge på Excel. Og her har vi så nogle x- og y-værdier. Der er tale om molbryggen for klormetan i en opløsning, og så det partialtryk, klormetan har i dampene over opløsningen. Men rent matematisk, det er jo ligegyldigt her. Vi skal prøve at se, om vi kan fitte de her data til en model, og i det her tilfælde er vores model faktisk linær. Så vi prøver at illustrere princippet på en linær model, og så er det op til jer at prøve det på en ikke-linær model. Modellen hedder y er lige med beta 0, kunne vi kalde den, en konstant gange med x. Så det er det, vi kunne kalde ligefrem proportionalitet. Jeg ved ikke, hvad, altså ideen er at finde ud af, hvad beta 0 er for et tal. Det ved jeg ikke, men jeg kan gætte. Jeg kan gætte på 1 eller 10 eller et eller andet. Og så kan jeg ellers gå i gang med at prøve at bestemme det bedste fit, altså den bedste rette linje af det så i det her tilfælde, ved hjælp af mindste kvadratmetoden. Og det første, jeg skal gøre, det er at beregne modelværdierne, altså y-værdierne, som er forudsagt af modellen. Og de er jo lige med beta 0 gange med x-værdien. Og så vil jeg kopiere den formel ned her, men inden jeg gør det, så skal jeg lige huske, at jeg vil ikke ændre på den her celles værdi herover, så jeg sætter lige nogle dollartegn foran her, sådan så den celle ikke ændrer sig, og så kopierer jeg ned. Sådan der. Så her har jeg altså mine y-værdier, som forudsagt af modellen. Men her har jeg mine observerede værdier. Så nu vil jeg beregne det, vi kunne kalde summen af de kvadrerede afvigelser. Og det gør jeg så bare i et felt herover. Så jeg skriver lige med sum. Og jeg sætter en parentes mere, for jeg skal jo kvadrere nogle ting, ved jeg her. Og den sum, jeg skal kvadrere her, det er summen af mine y-værdier. Det vil sige, det er det her felt, de her værdier her, minus mine modelværdier her. Og de skal kvadreres og summeres. Så det er altså summen af kvadratet på afvigelserne mellem min model og mine observationer, jeg har her. Jeg trykker Ctrl, Shift, Enter for at få den her formel til at virke. Så det her tal, det er altså
kan man sige, udtryk for summen af de grønne arealer her. Og det er så det tal, vi gerne vil minimere. Og for at minimere det tal, så skal jeg jo variere på beta her. Hvis jeg ændrer beta, så ændrer summen af kvadrat afvigelser sig. Sådan her. Så hvilken beta 0 værdi giver man det mindste tal hernede? Ja, det er det, jeg skal prøve at finde ud af. Og frem for at sidde og variere frem og tilbage her, det kunne man måske nok, når det kun er én parameter, men jeg vil gerne gøre det lidt mere systematisk, så jeg går ind i Excels problemløser her, og så skal jeg udpege målsætning, som det hedder, altså på engelsk objective. Det er den størrelse, jeg ønsker at optimere. Og i det her tilfælde skal jeg minimere den. Den er valgt i forvejen, så det er fint. Og hvordan vil jeg minimere den? Ja, det vil jeg gøre ved at ændre på den størrelse, der står herinde, nemlig beta 0. Så jeg ønsker at finde den værdi af beta 0, som giver den mindste kvadrerede afvigelse hernede. Så jeg trykker løs her. Og solveren siger, at den har fundet en god løsning, og den løsning er altså, det står heroppe, en beta 0 værdi på 5287 cirka. Det giver nemlig den mindst mulige kvadreret afvigelse, eller de mindst mulige sum af residualer. Lad os for sjov lige prøve at se, om Excel selv vil have fundet samme fit. Så jeg går op og siger indsæt. Når vi tager et punktplot, vælger nogle data, x-værdierne, y-værdierne, og OK til den, og OK her, og så siger vi tilføj tendenslinje, og vis ligning. Så det er ikke helt samme hældningskoefficient her, men det er fordi, det er en almindelig lineær model, Excel har valgt her, så vi kan gå ind og sige, at vi gerne vil angive skæringen, altså vi vil gerne tvinge skæringen til at ligge nede i 0,0 her. Og når vi tvinger den til det, jamen, så får vi samme hældning her. Hvis vi ikke gør det, så vælger Excel altså en anden model, den vi kunne kalde AX plus B, og den kunne vi også prøve at se, om vi kan fedte. Lad os lige se, hvad den kvadrerede R-værdi er her. Forklaringsgraden, den er meget høj. 0,9999. Men lad os lige prøve at se, om vi kan lave et almindeligt lineært fedt. Så har vi altså nu to parametre, vi skal bestemme. Beta 0, beta 1. Beta 0 vil jeg gætte på er 0 til at starte med, og nu så vi, den var ret høj, den der hældning der, så lad os bare sige 1000 her, som vores gæt. Vi skal beregne nogle nye y-hat-værdier, fordi nu har vi jo en ny model, nemlig en, der hedder beta 0. Vi ændrer den hernede. Det er jo ikke noget, der betyder noget, men det er meget godt at minde sig selv om, at vores model nu ser sådan her ud. Så heroppe i modellen her, der skal jeg altså ændre, sådan at jeg tager beta 0 plus beta 1 gange min x-værdi her, og jeg skal igen lige sætte nogle dollartegn her foran, så jeg fikserer den her celle, og så kan jeg ellers kopiere ned her. Således, og vi kan se, at der er allerede beregnet en sum af kvadrerede afvigelser, og jeg tager fat i solveren, problemløseren, angive målsætning, ja, det er stadigvæk E8 her, det er stadigvæk det her felt. Jeg vil stadigvæk gerne minimere, men denne gang er der to parametre, jeg godt vil variere på. Og det havde været en stor opgave at sidde og gøre manuelt. Så jeg siger løs, og der er nu kommet to parametre, altså jeg har min model, mine regressionskoefficienter her. Og jeg prøver lige at lave et ligner et plot, så kan vi lige se sammenligningen. Sådan der. Der springer lige over selve processen. Den kender I godt. Men vi kan se, at vi får lige præcis de parametre, vi har
er beregnet manuelt selv, hvis man kan sige det sådan. Og lad os lige prøve til sidst her at beregne forklaringsgraden, den vi også kalder R i anden. Og her skal vi måske lige minde os om, hvordan man beregner forklaringsgraden. Den er 1 minus den vi kalder SSE, som square error, divideret med SST, som square total. Og det her, det er altså summen af de her grønne kvadrater her, og den her, det er summen af y-værdierne fratrukket deres eget gennemsnit, og så kvadreret, så det er en slags mål for den totale varians, eller variation i y-værdierne. Så lad os prøve at gøre det i Excel. Lad os bare lave en... Lad os dele beregningen lidt op her. Der har vi sum square error, altså, og det er jo det samme tal, som vi har beregnet en gang. Så det kan vi bare flytte herned, og så skal vi beregne sum square total. Og den er altså lige med summen af noget kvadreret, så jeg sætter en parentes mere. Og det, jeg vil kvadrere, det er y-værdierne minus deres eget gennemsnit. Så det markerer jeg her og beregner middelværdien af den. Sætter den i anden. Og lukker parentesen, og så trykker jeg Ctrl Shift Enter. Og for at beregne forklaringsgraden, så skal jeg så tage 1 minus SSE divideret med SST. Ja, og så får jeg en meget, meget høj forklaringsgrad. Og den skal vi lige prøve at sammenligne for sjov med Excels egen herovre. Lad os lige se, om vi kan få den frem her. 0,999. Lad os se, om vi kan få lidt flere decimeter på. Vi siger... formatere tendenslinje etiket, og antallet af decimaler sætter jeg lige op til 7. Ja, og her kan vi se, at det passer vist meget godt, hvis vi tager flere decimaler på her. Så det er nu meningen, at vi skal prøve at gøre det med en ikke-linær model. Det gemmer vi til forelæsningen.